Så din livsintention, den gode idé. Altså, udover det der med, at man godt vil føle sig tryg og rig og rask og sund og alt det der. Lad os nu sige, alt er gået i orden af den slags. Hvad er så det næste? Og ens livsintention. Altså, jeg føler personligt, at der er ligesom sådan to spor, der følges ad for mig i hvert fald. Og det ene er, at jeg holder min egen liv i flow, som jeg er tilfreds med, og min krop sund, rask og stærk og alt det der. Og så samtidig så er min sjæls behov, altså min energimæssige behov, min forbundethed med evolutionen, som er, at altså, som giver mig et ekstra behov ud over mit menneskelige behov, så giver evolutionens forbundethed, min forbundethed til evolutionen mig et behov, som handler om, at menneskeheden uddanner sig selv til at kunne ikke bare overleve, men også overleve positivt. Og mit perspektiv på det vil være et, som du vil kunne opleve vokser i takt med, at du bliver undervist og følger i den her gruppe dit eget potentiale, din egen sjæls behov for udvikling. Så derfor så er det ikke, det er ikke bare mit behov, det er også dit behov. Hvad er det, vi godt ser sker i vores levetid her på planeten? Hvad er det, vi godt vil se være i udviklingen, inden vi dør? Hvad er det, vi godt vil give videre, som vi føler er helt vildt vigtigt hver især? Og hvordan giver vi det videre? Og tør vi give det videre? Tør vi stole på, at det er sandt? Og der føler jeg, at det er smart og smart af spirit, evolutionen, guddommeligheden, jorden, planeten. Hvad ved du? At før vi rigtig kan give det videre, som er så sandt inderst indenfra, så er vi nødt til at udradere den vibration af os, som er meget egocentreret, og som er sådan en syrebad, vi har gået rundt i, hvor vi har bare skulle opfylde vores egne behov, og ligesom kan finde på at trampe på andre for lige at løfte os op over overfladen for at kunne trække vejret, altså sådan survival of the fittest. På den dårlige måde, altså at nu er vi ligesom kommet til i evolutionen, at vi skal kunne, stå inde for vores egne handlinger og egne idéer i sådan en grad, at vi også lever dem og ikke kun taler om dem eller underviser dem, men også lever dem. Og det er noget, som jeg føler for mig hænger sammen med at lave den her gruppe. Så LouiseDissing.dk. Tjek det ud.